I'm ready. He's ready. Er du klar, Martin? Yes, sir. Let's land. Whee! Er det kun den? I guess. Where? Where? Var det dig? Nej. Wow. Wow. Åh. Åh, Shit. Der er også en Bracken. og der er en Morten med mig herhen. Åh! Åh! Et thumper. Hvor er lootet? Åh! Hey, Yeah. sauce. Michael here. Hej, Åh. jeg smed det. Jamen, Kasper! Oh shit. Jeg har det ikke så godt. Det er fint, vi kører nu. En gang til. Åh. Han faldt. Det var det, vi kunne nå. Så er det fyr aften. Han arbejdede i hvert fald 20 minutter. Det Godt for i er dag. 20 minutter for meget, hva'? Ja. Jeg vidste, jeg kunne finde dig her, din værtshusbums. Så vinder du. Hvad bliver 10? Okay. Det der, det er mere end 10, Morten. Ja, hvad så? Let's go! Jeg giver på latter! Nej, alle mine poletter! Jeg får egentlig mine poletter igen. Vi har ingen af dine Nej. Fuck! Motherfucker. Hvor har du fået de penge fra? Spørg min mor og far. Whoops. Kom til mig, Morten. Nå, skal vi videre? Ja. Hvor vil vi hen? Start skib, start skib. Jeg har ikke solgt. Åh! Hej. Er du sindssyg, mand? Pas på, hvor du peger med den der. Kommer vi samme sted hen? Åh. Hvorfor fuck er jeg så hurtig, når jeg bruger den? What? Et skridt nærmere, du er død. Der er et eller andet galt med mit spil. Prøv at se, når jeg bruger den her emote, ikke også? Du er fucking sød. Det er lige før, jeg kan komme derhen hurtigere end at TP. Gør det. Nå. Oh shit. Soda. Wow. Hvorfor fanden skal de sætte de låg fast? Suspicious behavior. Røg bolden ned. Oh shit, dude. Trick shot of the year. Then let's go! TP ind. Skal du med TP ind, Kasper? Hvad? Ja, jeg står lige til det. Mansion. Oh no. Vent. I'm not ready to go to heaven. Teleport. Ja! Let's go! Nå, skal vi TP ind? TP ind? Sure. No, Jester igen! Please, Morten. Let's go! Woo! Jeg er klar på at slås. Fuck! Der er en Bracken bag Morten. Okay. Løb ind igen. Let's go, Morten. Og den giant, han er bare sådan helt væk. Helt pist væk, du. Den er efter Morten.
Han skød den bare. Damn, okay. Bla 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 bla. Okay, jeg... Kan vi se? No way, han løb over en landmine. Han var lige ved entrance. Jeg løber ind igen. Ja. Oh shit. Oh, det kan noget, den røde der. Ja. Så det bliver spændende. Og det var sjovt nok at prøve. Kæft, Okay, 220 okay. jeg lige der. Nice, det var en 100. Kom vi all in igen, eller? Det er lige det samme. Så taber man det sidst. Nej. Let's go! 456. Vi kunne få en masse tips og bare have en hyggelig gambling session. Anyway. Var der en shotgun? Det skal jeg lige game. Nej. Hvad er I straks fodspejl? Kom.